Mine små haletusser, er I så klar til en rask lille tur i vandet? Hvad er det for noget vådt noget, der er nede i det store bassin? Hvor er sofaen? Sofaen? Ja, og colaen og chipsene. Jeg kan ikke svømme uden cola og chips. Og hvad er det for noget vrøvl? Har du mellemørebetændelse? Nej. Nej, så værsgo. Fint, så hop i. Hvorfor skal vi hoppe derned? Hvad er det for noget, Jeppe? Det ligner slim eller noget? Det er spyt, Osman. Nej, det er vand. Hvad for noget? Det er vand, Osman. Hvad siger du? Jeg siger, at det er vand. Hvad sker der? Jeg kan ikke høre noget. Osman er bange for vand. Jeg kan ikke høre noget. Gud nej, hvor er det spændende, Osman. Ja, hvor er det fantastisk. Hvad siger du? Jeg siger, det er så fantastisk. Hvad for noget? Det er så fantastisk, det med, at du er bange. Det er meget fantastisk, at du er bange for vand. Vil det så sige, at du aldrig har prøvet at svømme før? Det tror jeg ikke, nej. Nå, au. Ja, den er grim, den er værre. Vi skal ikke have flere ulykker i år, hva'? 7-15. Nå, jeg tror, jeg ved, hvad vi gør. Vi gør det på den måde, at I får et hurtigt lille kursus i førstehjælp, og så kan I redde hinanden, når I drukner, eller hvis I drukner. Ja. Jeg skrider. Er du med, Osman? Okay. Så hej. Hej, Osman. Skal du svømme? Jeg har altid drømt om at være kæreste med sådan en, der svømmer rigtig meget. Har du det? Ja. Kom nu, Osman. Skolepsykolog, vikar, hjemmeværdsdame, livredder. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at lære det der svømme noget alligevel. Okay, yes. Yes. Hey, hvor er det typisk. Yeah. Jeppe, hvad ville du gøre, hvis du så en, der var ved at drukne? Hvis jeg havde sådan en stor pose flæskesvær, så ville jeg nok spise dem. Jo, altså, hvis vedkommende nu rent faktisk druknede. Surt for ham. Ja. Eller hende. Ja. Men Osman, hvad siger du til det? Jamen er det ikke noget at gøre med, at man skal være, god ved hinanden? Okay, det er da det. Altså, I skal altid huske at hjælpe en ven i nøden. Jeg kan altså ikke tåle nødder. Jeg kan godt tåle nødder, men kun hvis de er inde i en kage, eller for eksempel uden på en kage. Ja. Eller hvis de er lavet til nøddrys om på noget is. For eksempel vaniljeis eller jordbæris. Det er rigtigt. Det smager bare. Hold da op. Det er så... Det kunne jeg godt forestille mig kunne smage rigtig godt. Det gør det. Hvis jeg en dag får lov at smage det hjemme hos Jeppe. Hvad var det nu? Hvad hedder det? Hvad var det, vi kom fra? Så det der med noget med en nød. Det er rigtigt. I skal altid huske at hjælpe andre. Det lyder altså kedeligt. Jeg skrider. Nej, vent. Osman, læg dig ned på gulvet. Okay. Ja. Bare sådan lige her. Ja, godt nok. Jeppe? Svømmer jeg nu? Nej, det gør du ikke. Jeg svømmer ikke nu. Altså, nu er det Osman, der ligger der og er ved at drukne. Hvad vil du gøre? Osman, Ja, hvad er der, Jeppe? gider du ikke lige redde dig selv? Det kan du tro, det vil jeg gerne. Skal jeg Sådan. komme op? Nej, Jeppe, det går ikke. Nej, for Osman kan ikke redde sig selv. Det er dig, der skal redde ham. Men hvad skal jeg gøre så? Du skal give ham hjertemassage. Hjertemassage? Ja. Hvad er det for noget? Prøv at se her. Det kilder lidt. Jamen, det er godt, så virker det. Ja. Det kender jeg godt, det der. Jeg kan selv en meget dejere version af det. Er det rigtigt? Ja, jeg har set det på Eurosport. Nej, hvor er det spændende. Så vis os det, Jeppe. Så gerne. Jeppe, nu gør det ikke ondt, vel? Gør det ondt, Jeppe? Det kan da være lige meget også, men du er alligevel ved at drukne, ikke? Jo. Så det er godt nok. Godt. Gør jeg klar til Bang Bang Bodega Slam. Juhu! Tada! Hvor har du lært det henne? Hvad? Ja, er det ikke det, man kalder wrestling? Jo. Altså hjertemassage, wrestling. Du kan kalde det alt muligt.
Osman. Sover du? Nej. Hvad er der galt? Gud, nej, ikke igen. Hvad er der? Det er Osman. Han er død. Hvem er død? Osman. Han er Osman? død. Ja, Osman. Hvordan? Kan du ikke høre, han er død? Hvordan? Ja, han lever jo ikke mere. Jamen, overhovedet ikke. Nej, ikke det mindste, du. Nej, den må du ordne, Jeppe, for jeg kan ikke klare det her. Skoleinspektøren, han flipper fuldstændig ud, når han opdager det. Opdager hvad? Opdager, at der igen er døden elev til svømning. Igen er det sket før? Ja, det sker hele tiden. Jeg er jo ikke særlig god til det der med at være svømmelærer, vel? Du bliver nødt til at redde ham. Nej, vel gør dig. Jeg må væk, du. Jeg har ikke noget med det der at gøre overhovedet ikke, du. Hvis der er nogen, der kommer og spørger, så har jeg ikke været her. Jeg har aldrig været her. Jeg kunne sådan set godt have været her, men det var jeg ikke. Er du helt med på den, du? Så nu er jeg den, der er løbet. Men hvad skal jeg så gøre? Du skal give ham kunstig åndedræt. Kunstig åndedræt? Ja, mund til mund, ligesom der står der på sedlen. Hej. Nej, det gør jeg ikke. Osman. Typisk dig, Osman. Nej, flyt dig! Kysser du mig? Nej, jeg gjorde ikke. Jeg gav dig bare kunstig åndedræt. Osman fik kunstigt åndedræt. Osman fik kunstigt åndedræt. Skal vi danse? Ja. Osman fik kunstigt åndedræt. Det var typisk. Så når det er mig, så gider du slet ikke blive genoplevet. Men så lige snart hun kommer, så vil du gerne. Typisk. Osman fik kunstigt åndedræt. Osman fik kunstigt åndedræt. Jeg ved altså ikke helt, hvordan jeg har det med det der førstehjælp. Det er totalt skød. Ja, og alt for farligt. Det er livsfarligt. Stop nu lige en omgang, altså. Det var sådan set førstehjælp, der redde Osman, jo. Det var faktisk også førstehjælp, der slog ham ihjel. Var du ikke klar over det? Nå, hvor er du igen, du? Jeg er i hvert fald totalt blæret, at jeg har fået alle svømmemærker i hele verden af hendes skolepsykologen. Bare for at holde min mund med, at der var nogen, der var kommet til at slå Osman ihjel. Det var jo dig, der slog mig ihjel, Jeppe. Det er da lige meget, hvem det var. Er det blæret, eller er det ikke blæret, at jeg har alle de svømmemærker? Ja, det er ret blæret. Jeg har stadig ondt i maven og hovedet og alt muligt. Jamen, det er da klart også, mand, at man får sådan lidt sommerfugl i maven. Når man får mund til mund og sådan skønt med det senorita der, du. Ja, det er da klart med alt de mundvand, hun har hældt ned i kæften på dig også, mand. Hvis du spørger mig, så er det bare mega ulækkert, klamt og også ulækkert. Det er det altså ikke, Jeppe. Og det kildede helt i maven også. Alt ulækkert. Gider ikke høre mere på det, nu tager jeg hjem. Hej Jeppe, nu går det ondt i maven igen. Og i hovedet også. Har du ondt igen, Osman? Ja. Vil du ikke have et lift, så du, gamle drik? Det vil jeg rigtig gerne. Ja, hop du op, du. Så kører bussen. Tak skal du have, Trucker. Ja. Nå, kan vi, hvad du fejler, Osman? Ja. Da jeg var i Zimbabwe, der fik jeg en slem omgang gul gåsefeber. Ja? Ja, det var delen, du ikke særlig sjov. Jeg tror ikke, det var fordi, at Jeppe han kastede sig oven på mig, og han vejer over 100 kilo. Ja, det kan selvfølgelig godt være det. Tror jeg også. Det kan også være sådan en slem omgang bænkebider influenza. Det kan selvfølgelig godt være. Det sætter så meget i maven. Ja. Kilder du armhulen? Lidt. Gør det det? Ja, en lille smule. Nå, ja, det ved jeg ikke, hvad for noget.